Der er ramblok her, som holder på rammet, og så klikker man det bare ganske mildt ned i. Den første opgave, vi fik, da vi startede på uddannelsen, det var, at vi fik udleveret en computer. Og så skulle vi så åbne den, og så skulle vi pille alle delene ud. Et motherboard, som vi nok alle sammen kender. Og så grafikkortet, og så CPU'en, altså processoren. Alle de små ting her, de er løjet sammen. Og det er egentlig alle banerne, der får elektronikken til at køre sammen. Og da vi havde samlet alle ledningerne og strømmen, og de så, den kørte, så skulle vi så reinstallere den fra harddisken, formatere den, og så geninstallere den med Windows. De to huller der, de er boret med boremaskinen derovre. Ja, boremaskinen, den har vi bare brugt normalt til den her. Og der smider man så pinden i heromfra. Der er nogle bitte små pinde der. Og de sidder så fast heromme og blevet så løjet, så de kan løbe via alle banerne, vi kan se her. Men selv matematikken er ret spændende, i stedet for det der standard skole matematik man har. Og det er så 13211140, som vi lige også kan se. Det her, der står her, det er præcis det samme som det her op. Det der er din IP. Når man skal konfigurere et netværk, så kræver det først, at man henter nogle kabler. Og det er blandt andet et blåt konsolkabel, som man sætter ind i konsolporten på enten en router eller en switch. Det er jo sådan en router. Det er den, der kobler dig, eller dit firma eller skole på netværket. Så ude på det globale netværk. Og der er det så en switch. Det er så et mellemled mellem routeren og computeren. Og den fordeler så IP'erne ud. Eller kobler alle PC'erne på routeren. Og så skal man have et internetkabel eller et patchkabel. Og derefter så åbner man et program, der hedder Teartap. Hvorefter du så logger dig ind på enten routeren eller switchen, afhængig af hvad du vil konfigurere. Og derfra så indtaster man så en masse kommandoer for ligesom at sætte netværket op.